Et af vores allerstørste økonomiske problemer er skatteunddragelse, skattesnyd. Store selskaber gemmer deres indtægter af vejen andre steder. Det er sådan, at medarbejderne på Q8 betaler betydeligt mere skat, end Q8 gør. Det koster hver eneste dansk familie 60.000 om året. Og det er jo penge, der skal betales af jer for eksempel. Derfor er det vigtigt, at vi får gjort noget ved det, og der har SF og resten af den grønne gruppe i parlamentet været drivende for, at det her skulle kunne lade sig gøre. Og vi er faktisk ved at nå frem nu til at få åbenhed i forhold til de lande, der langer skattely. Vi har fået USA med, og det er helt nødvendigt, for det er meget store drenge, der skal ind og stå her, hvis vi skal lykkes med det.